det må, fordi jeg satte den helt ude ved trappen, hvis det var, ikke? Altså, så han glemt tandbesked. Det er så dejligt nemt at sidde herude. Det var sådan en rigtig lortekamp det sidste år i UK, hvor det var sådan noget, om det var en, der blev skubbet ud, eller en, der kiggede ud, og videoreplay, og sådan noget. Og så gik det selvfølgelig imod mig et par gange også, så det gjorde det jo ikke noget. Jeg glemmer det, altså nogle gange er det værd, at jeg kan blive småirriteret, for den ene, det er fair nok. Der blev han sparket ud, der var den fejl, jeg kom til at give den forkert, ikke? Den anden, der Olivia, så dømmer hun mod mig på, at jeg dømmer ham for at skubbe. Nej, for han ikke blev skubbet ud, han lader ham selv bladre ud. Og alle tider på en bagefter, så jeg tænkte, den der er ikke en oplevelse, heller ikke når man kigger på den film bagefter. Så skal vi bare gøre.